Yes, god søndag. Blev ikke helt færdig, fordi jeg løb tør for strøm og blinkede. Der er så 5 del video på den der. Vi laver så lige en ekstra del 6. Jeg blev ikke helt færdig. Jeg skal lige skrive LGA 478 på den der. Og min kuglepen er her. Jeg ved ikke, hvor det blev den anden der. Den ligger måske på gulvet eller sådan noget. Så jeg tager, jeg ved ikke hvor den er henne. Der ligger en der, men det skal bare blive liggende der. Så jeg skal købe nogle, jeg er træt af at gå og lede efter min kuglepinde. Jeg skal have købt et par stykker mere af de her. Så. Og lad os nu hente den anden der, for ellers skal jeg gå frem og tilbage her hele tiden. Jeg må lige tage den anden kuglepinde fra den anden, jeg skal lige skrive. LGA. LGA, yes, den der. Yes, nu har jeg varmeproblem. Jeg har 31 grader med stue der. Så begynder jeg at blive utilpas og sådan noget. Så jeg tænker med at købe nogle flere kuglepinde. Jeg gider ikke gå og lede efter mig. Tag den ind her nu, så der mangler der en allerede nu. Så før kunne det ikke skrive os, når man købte 5, 3, 4 ekstra, så 10 kroner stykket. Jeg er træt af, at det skulle ligge hernede her. Det gør den også, den ligger der. Så lad os lægge, må købe et par stykker mere. 2 mere. Yes, men jeg vil gerne fortsætte med det her. Men jeg har også varmeproblem, så lige prøve at finde en plastiklomme. Sæt de der. CPU-sædler der. Jeg tror, jeg har nogle flere af dem. Nej, det er sådan nogle plastik-kartotjek. Jeg kan ikke huske de der mærkelige navne der. Det er ikke et tweet, det hedder kartotek, det er sådan noget, man putter papir ind i. Jeg ved ikke, hvad de hedder, de hedder et eller andet, det er ikke plastiklommer, det er jo så, de er ikke åbne siden. Så lad os lægge, ja, nu har jeg så brugt tid på, lad os lægge den derind. Så skriver jeg side 1 på. Står jo nummer oven, så men lad os bare lige få det der, det skal så lægge sammen med min CPU der. Der er også kopper til, mangler låget til mit kamera her. Det ligger så dernede på gulvet. Vi lægger op. Elastik ligger der, og klistermærke ligger på gulvet andet. Jeg skal lige få låget på. Så skal lige lave 6 folder, hvis man er nødt til at lave, fordi nu har jeg varme, det er sådan lidt forvirret på grund af varme. Det er sådan diffus, og så sidder jeg ved ikke, hvad jeg sidder og laver nogle gange. Så jeg skal lige lave 6 folder til det her. Det er 48. Ja, 148, 49, 50, 51, 62, 63, 153. 6 dage, skal lige lave folderen.
Jeg synes ikke nu, jeg skal bruge 2.500 på sådan en gammel gamer-PC. Altså, jeg har det mine sidste penge, og så der er krig og inflation og alt muligt. Måske lidt bedre, jeg lige holder de penge lige indtil til januar. Der er kommer altid et land til salger. Som sagt, jeg vil hellere have den der til 4.500 med lys i alt muligt. Og den der Intel Core i5 9. generation med nogle gode dele på. Med vandkøling og sådan. 1, 2, 3, 4, 5 og 6, så folderne laver det. Jeg vil hellere den der i5 9. generation med RGB-lys, LED-lys og vandkøling og Rockstrix og alle mulige dele på. Denne her, den vil også passe til det der projekt der. Det er så bare en i5, og det kan man jo skifte ud til en i7 eller en i9 i 9. generation. Den har alle mulige gode dele på, men der er så også 4.500. Og så er der en i7 i 8. generation til, men det er så gengæld et godt tilbud, synes jeg. Det er i7 8. generation med skærm og alt muligt til. Den er lige til at sætte til at starte op måske. Jeg ved ikke, om der er wifi, men jeg synes ikke, jeg skal bruge det. Det er min sidste penge, jeg synes ikke, jeg skulle gøre, men jeg vil lige kigge lidt videre. Jeg vil kigge, jeg er nået op til 4.500. Så jeg vil lige kigge videre der. Man kan selvfølgelig bare have tømt. Lige få tømt, start med tømme grafikkortet. Og en grafikkortet. Nej, det var fint. Jeg lige får gemt et par 1.000 kroner. Lige til at komme igennem vinteren, efter og vinter. Så det var, der var ikke det der energikrise, inflation og alt muligt. Der er også folketingsvalg, der sker en masse ting nu. Hvis der nu bliver en borgerlig regering med konservative og venstre, og de der nye borgerlige og sådan nogle ting, så de kan altså godt finde på at nedsætte folkepensioner og sådan noget. Altså det der folkepension på 19.000 brutto, det kan de godt finde på at nedsætte til for eksempel 15.000 eller 14.000. Det kan de godt finde på at gøre. De laver en anden reform af kontanthjælpssystemet og sådan noget, nedsætter alle ydelserne igen. Og de fjerner kontanthjælpsloft igen og sådan noget. Og nedsætter SU og sådan nogle ting. De vil gerne, Venstre vil gerne. Nej, så er der også det der Moderater, det nye med den gamle statsminister, ham Lars Løkke Rasmussen. Han vil gerne nedsætte statens SU. Sikkert en masse andre. Så der sker en masse, det er der også hende der, Inger Støjberg, der har lavet et nyt parti. Der er meget Danmarks Demokrater, jeg ved ikke hvad de hedder, jeg kan ikke huske det. Nu sidder jeg og laver fejl, fordi jeg sidder her og snakker. Så jeg skal også kopiere videoen i de rigtige folder. Jeg bliver nødt til at gøre det forfra, tror jeg. Jeg må lige kopiere forfra, fordi jeg er nødt til at lige koncentrere, fordi vi har et varmeproblem. Nej, problem på det, at varme gør mig forvirret og diffus. Nu må lige gøre det forfra, det er 148 stats. Nu lige, og så 149, må lige koncentrere mig om det her. Nu må lige snakke lidt senere. Del 150.
51. Tooghalvtreds. Så er det 53 på kortet der. Det er 153. Det er så DJI Action. Så er der sådan styr på det til at lave sådan nogle noter. Og varme, og så skal også have noget at drikke, men så er noget cola. Jeg skal sørge for, at så drikke 6 liter cola om dagen. 31 nu. Og fordi det vil være efter, nu skinner solen ind i lejligheden. Ej, solen, det er jo snart 1. september, så nu solen står lavere på himlen. Og min lejlighed er sydvendt, det vil sige, at solen skinner mere, begynder at skinne ind i min stue. Ikke så meget nu, men de skinner ind på vinduet. Det med varme, altså godt være, at der er 21 grader udenfor, men der er så over 30 i lejlighed, på grund af solen skinner ind, ja. Så jeg kunne skrue de der patienter på, men jeg har ikke lyst til at bo der på nedrullet gardiner. Jeg kan godt lide lys og luft og sådan noget. Men også derfor kan jeg godt tænke mig, at jeg flytter op til Mors op i Nordjylland. Kom ude på landet, så kan jeg komme alligevel til at sidde og kloge alene. Så kan jeg lige godt gå rundt derop, hvor der er lys og luft og op med Limfjorden og sådan noget. Det er sådan et lidt beskyttet område, Limfjorden. Så skulle jeg have sådan en lille motorbåd eller en gummibåd og så også drikke lidt kolde øl og sådan noget. Så er det altså bedre, at jeg gør det ude på Limfjorden, end jeg gør det ude på Vesterhavet eller Øresund. Men man må ikke sejle samtidig med, at man har drukket alkohol. Men der er jo fristende på sådan en varm sommerdag, og lige får 3-4 øl, mens man er ude på vandet og sådan noget. Det må man altså ikke. Man bliver så altså anholdt for spirituskørsel. Selv sådan en jolle med pointsmotorer, man har drukket 6-7 øl, så vil man blive anholdt og skal på hospitalet, blodprøver og sådan noget, så man må lade være med at gøre det. Så skal man i hvert fald have en anden en med, som ikke drikker, som styrer. Yes. Man kan godt kigge lidt videre der, man synes så skal gemme det ved drop det. Glem det der, jeg synes bare, at jeg skulle gemme mine penge der. Jeg skrev side 2 på den her. Jeg skal også være lidt færdig her, fordi jeg skal også have begynde at uploade og sådan noget. Yes, men nu vil jeg tror, jeg skal tage en pause, fordi jeg skal lige komme til mig selv der, på grund af varmen her.